familie. Min egen familie. Nogen jeg kan dele med jer. Og gøre glade. Det er derfor, vi alle sammen gerne vil have dig. For at blive lykkelig. Du skal se, gør Eriks følelse til noget stort og flot. Så glem alt om Lars. Det skal nok gå. Ja. Det skal nok gå. Hej, Fred. Hej. Kom ind. Ja, kom ind, Fred. Tillykke med fødselsdagen. Tak. Og børn, lige overtøj og sko af ude i entréen, ikke? Det vil jeg aftage. Det er altså lidt af et chok at have en lillebror, der er blevet så gammel. Det kan jeg godt sige. Løb bare ud med jer. Komme. De skal jo bare ud i et legehæve, alligevel. Løb bare ud med jer. Ja, og hold tøjet på. Ja. Så. Hej, hej. Hej. Tillykke. Tak. Vi glæder os. Ja. Vær glad, mens du kan. Det siger jeg bare. Kom. Hej. Hej, hej. Godt at se. Tillykke med jer. Tak. Kan du lige lade din bror være? Tillykke med dagen. Tak. Så fandt du os alligevel. Ja, giv efter navn. Fedt hus, okay, hvad? Ja, ikke? Tak. Kom, de andre gæster i stuen. De har taget en lille kartoffel, så det er til hvert ene. Vi har glædet os rigtig meget. Hej. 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 Smelt. Hej, der er min bror. Lars. Og Lars. Sten Brors kone. Hej. Goddag. Nej. Lars. Og Sonja, har du mødt? Det er altid rart at se dig. Jeg kigger lige efter maden. Godt, du kom. Nej, det er helt lige klart. Hvordan går det med familiefølelsen? Er det lige ved næsten? Vi prøver stadig, men der sker ikke rigtig noget. Nej, men der er jo så mange muligheder i dag. Nu er det bare at få Erik med på ideen. Mænd kan godt være lidt mærkelige i den retning. Ja, men vi skal heller ikke stresse dig så. Nej, bestemt ikke. Jeg havde dårligt sagt goddag til Sten, før jeg var gravid. Hej. Hej. Det er sørme opdraget, men godt, hva'? Ja, men der er også en god belønning inden, du ved. Aha. Ser det godt ud. Det gør det. Sige, den skal have lidt af svømme i, synes jeg ikke? Jo, bestemt. Det lyder dig. Du skal spise alt for sige den til, så vi ikke så. Jeg vil gerne bede om en lille en. Og hvis der er nogen, der gider rette mig brødet, det vil være fantastisk. Så starter vi altså bare med dit liv. Du skal melde i gang i morgen. Ja. Tak. Okay. Ja, ja. Skal du have det? Ja, tak. Ja, det er altså, der er altid noget, man skal forbedre. Ja. Og jeg er ikke så god til det, så det er Sten, der bliver meget lavet det hele. Det er godt, du har arm. Ja, det er jeg. Ja, jeg kan sige, ja, vi købte det. Vi har vundet på ægge, så vi købte det her. Okay, det er meget godt. Kunne du det? Det kan du ikke noget. Super dig. Skål. Ja. Ja, vi starter. Ja. Skål. Tillykke. Hvis barnet er klar. Ja, sådan der. Skål, så skål. Tak, velkommen. Tak, fordi vi måtte. Skål. Skål. Ja. Dejligt dansk vand. Ja, det smager. Nå, jeg kan gå ikke endnu. Nej, nej. Bare ærgerligt. Jeg skal lige have plads til noget mere. Det er lang tid siden. Ja, men du må altså forstå, at vi kommer fra to forskellige verdener nu, ikke? Ja, den kedelige og den livlige. Det må du så selv om at
Døm ligesom du har lyst til. Jeg har lyst til dig. Du har lyst til piger, ikke specielt til mig. Du er den eneste for mig. Vi havde en god tid sammen. Ja, men den tid er ligesom forbi, efter jeg fandt dem Anja, ikke? Ja. Det var ikke så godt. Men det ville heller ikke være så godt, hvis Erik nu fandt ud af, hvordan du engang var. Det må du ikke gøre mod mig. Han sagde, at du stadig godt kan lide at blive holdt fast. Jeg var lige ved at svare. Det ved jeg godt. Men måske kommer jeg til det en dag. Hvis du fortæller noget, så ligger du alt for mig. Kom tilbage til mig. Jeg havde det meste noget til fælles. Ja. Men ingen fremtid. Hvad er det med kvinder at planlægge alt? Ja, men sådan er vi. Vi er godt lige klare linjer. Jeg vil ofre alt. For et køns mere. Lover du, kan sige noget? Ja, ja. Du skal love det. Hold op. Jeg lover det. Du er så sød, når du laver det der. Kommer der nu? Vi kan blive opdaget. Få ikke mere. Sådan skal det gøres. Hvordan gik det? Fint. Og Lars? Jeg bliver nødt til at se ham igen. Hvorfor nu det igen? Det ved jeg ikke. Det bliver bare nødt til. Hvordan kan du gøre det mod jer? Han var sådan en dejlig mand. Det var også derfor, du tog ham, ikke? For han kunne bringe noget stabilt ind i dit liv. En, som du vidste, var for dig. Og kun for dig. Lars, er du fuldstændig ligeglad med dig? Ja, måske har jeg bare brug for en, som er fuldstændig ligeglad med mig. Hvad hvis du bliver gravid med Lars? Der er ting, som du ikke forstår. Altså, der findes andet i verden end et godt hjem. Du ved jo ikke, hvordan jeg har det med Lars, hva'? Prøv bare at hjælpe, ikke? Det kan du også. Du kan... Det er ikke for mig, jeg. Altså... Jeg har sagt til Erik, at jeg er ude at spise med dig i aften. Okay? Please, Pia. Bare en gang til. Jeg kan ikke gøre det mod Erik. Men altså, han finder jo ikke ud af noget. Hvad så, hvis han ringer? Okay. Tak. Jeg havde sgu ikke regnet med, at du ved igen, det der. Er jeg godt ikke så godt sammen med dig, ikke, eller hvad? Han var aldrig kunne tilfredsstille dig, som jeg kan. Jeg ved præcis, hvad du kan lide. Husk på, det er min pige. Jeg er så ikke din pige. Og selvfølgelig er du min pige. Hvad fanden laver du ellers her? Jeg tror faktisk ikke, du kunne undvære mig.
Du prøver, men dine følelser er for stærke. Sådan er det, når faren ruller sig ud. Du er altså for meget. Jeg ved det. Gifte kvinder som speciale. Det er dem, der hungrer mest. Ej, helt ærligt, gider du ikke lige? Jamen, hvad laver du ellers her?